السلام عليكم، هايا ويلكم. Vi læser fra kvindernes kapitel. Vi er ankommet til vers 131, og verset lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Men hvis de begge beslutter sig til skilsmisse, så vil Allah ud af sin rigdom gør enhver af dem uafhængig, til Allah er overmåde rig, alvis. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنْ اتَّقُوا اللَّهَ وَإِنْ تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا. Og Allah er alt, hvad der er i himlene og hvad der er på jorden, og vi har visselig pålagt dem, til hvem skriften blev givet før jer, og jer selv, at frygte Allah. Men hvis I er vantro, så tilhører alt, hvad der er i himlene, og hvad der er på jorden, Allah, og Allah er uafhængig af alt og alle, alprisværdige. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. Og Allah er alt, hvad der er i himlene og hvad der er på jorden, og Allah er tilstrækkelig som beskytter. إِنْ يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ وَيَأْتِ بِآخَرِينَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا. Hvis han vil, kan han bortage jer i mennesker og bringe andre i jeres sted, og Allah har visselig magt til dette. مَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِنْدَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. Den, der ønsker det nærværendes belønning, han skal vide, at hos Allah er det nærværendes og det kommendes belønning, og Allah er alt hørende, alt seende. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ بِالْقِسْطِ شُهَدَاءَ لِلَّهِ وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ أَوْ الْوَالِدَيْنِ أَوْ الْأَقْرَبِينَ إِنْ يَكُنْ غَنِيًّا أَوْ فَقِيرًا فَاللَّهُ أَوْلَىٰ بِهِمَا. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى أَنْ تَعْدِلُوا وَإِنْ تَلْوَى أَوْ تُعْرِضُوا وَإِنْ تَلْوُوا تَلْوَى أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. Og I som tror, vær I sådanne, som er opretholder af retfærdighed, er retfærdigheden, vidner for Allah. Og om det så også er mod jer selv, eller jeres forældre, eller jeres slægtninge, om det er en rig eller fattig, så vid, at Allah har større ret end dem begge. Og følg ikke det, onde begær, så at I handler uretfærdigt. Og hvis I skjuler sandheden eller undviger den, så er Allah sandelig velvidende om, hvad I gør. Det var det for nu, og på gensyn.